Frederik, med 20 år er du den yngste danske pro-tour-rytter. Der er mange drømme, der skal udleves endnu, men har du nogle Tour de France-drømme for fremtiden? Jamen, det har jeg helt sikkert. Altså, det er jo det største cykelløb i verden, og alle herhjemme i Danmark, de kender jo til Tour de France. Så det er helt sikkert noget, jeg drømmer om, især etapesejre i Tour de France, og der er selvfølgelig også, altså der er jo en gul trøje derude af sted, ikke? Altså, men et eller andet sted, så skal man også være realistisk, men det er selvfølgelig noget, man går og drømmer om. Har du en favorittrøje? Er det den gule, eller er der andre, der også kunne være interessante for dig? Altså, jeg synes nu, alle sammen kunne være interessante, men det er jo helt klart den gule, der er det største og mest prestige i det. Nu er vi jo sorte og grønne, men jeg tænker, gul kunne også klæde dig meget godt. Jamen, det håber jeg i hvert fald, det kunne passe meget fint ind.